Men det er Sandra Vindtamp her i bil nummer 18, første motor. Nej, jeg har ikke set Sandra. Der er en komfortabel føring her. Hvor mindre er kæden knækker, eller hun vælger at gå i mål. Så bliver Julie Jensen bliver presset nu. Der går Julie. Kan Julie holde sin anden plads? Hun bliver presset af Cecilie Tramsen og Lærke Nissen.